aften, og så endnu en gang på Hat med Henning. Og det års sidste, at da det falder på en onsdag, ja, så er det jo nytårs... Man kan ikke sige nytårsknald, men det kan nærmest hen af imod i løbet af aftens øh, udsendelse, fordi det drejer sig om øh, en fest, der skal være i Parkhallen den 31. januar, og det er til fordel for julemærket hjemme til Kolding. Og initiativtageren, det er dig, Karen Krog. Mm. Øh, Hvem er du egentlig? For øh, det er ikke en som man opfatter i det daglig øh, bekendt kolding? Nej, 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 men jeg er også bare Karen Krog. Altså jeg bor i Kolding, og, og jeg har egentlig. Jeg har altid arbejdet med familier. Og, og har sådan ja, lyst til at være med til at give en hånd, hvor der er brug for det. Er du meget socialt anlæggende? sådan? Ja, det. Det er jeg nok. Ja. Hvor kommer ja. du fra? Er du kolding? Er du jeg, kom, jeg kommer oprindeligt fra ja, Værest. Min, Værest, min ja. barndom, min barndom øh, der, der har jeg boet i Værest. Jeg kan huske, der var en købmand ude, man skulle op nogle trapper. Ja, det er rigtigt. Ja, <laughs> ja. og han havde tingene i skufferne stadigvæk, ja, så vi fik... Det, ja. det var den dengang, det, det havde de jo mange steder. Ja, ja. Hvordan var det at være opvokset mm. på landet dengang? Jamen, det var da det var et dejligt liv. Ja. Frit liv. Og så travlt liv. Og gik kun i skolen, når, når, det ikke var høst? Nej, nej. <laughs> så gammel er jeg ikke. <laughs> nej, nej, vi gik i skole hver dag. Ja. Men øh, så skulle vi jo arbejde med, og kunne arbejde med, når vi kom hjem. Og jo, sådan speciel høsttiden, synes jeg, var rigtig sjov og dejligt. Så hænder de skruet rigtig på dig? Ja, de, er ja, praktisk. Ja. ja. det må man sige. Det er jeg nok. Ja. Hvad ja. var det dengang, at uh, der var syv års uh, skolegang, eller gik du otte og ni år? Jeg gik, jeg, gik, øh, jeg gik fire år i den lille skole. En tre, tre, år i den lille skole. Ja. Og så kom vi til begge fra fjerde klasse. Okay. Og så, så, gik jeg, så gik syvende klasse med, og så har jeg så været på efterskole og højskole derefter. Ja. Hvad er det ja. bidrag, der og, og sådan at komme ud på sådan to skoler, hvor man egentlig godt som jeg har fået forstået af, at man bliver selvstændig. Ja, man bliver selvstændig. Jeg kan huske efterskoletiden. der var jeg jo kun de her sådan 15 år. Ja. Det, det, synes jeg, det var, det var lidt hårdt, fordi der var, det var måske nok lidt for tidligt, man var hjemmefra på en eller anden måde. Hjemme på mors ja, ja, på en eller anden måde var det. Men højskoletiden, det oplevede jeg som en utrolig dejlig tid. Hvor var det så henne? Det var på, nede på Dannebo i højskolen, nede på Als. Der var jeg jo 18. Ja, ja, så er man så lidt, så mere... lidt mere moden. Og, men efter skolen, ja. den er vel moden der med det der, hvor, du var hjemmefra? Så... Jo, det tror jeg da. Det tror jeg da. Jo, det, og det har den da. Ingen ja. tvivl om det. Fordi øh, jeg var derfra, så begyndte jeg at flytte ud jo. Så, så det har den jo da gjort jo. Ja. Ja. Hvad så derefter det efter? Blev så husmor, eller begyndte du at lære noget? Ja, det, det blev ja, det, var jo det eneste, jeg ønskede mig dengang. Det var at blive husmor og få mine egne børn. Min ja. egen lille børnehave. Okay. Ja, og, og det, øh, så, så, så da jeg... Det jeg ønsker så i opfyldelse. Ja, det gjorde det, det gjorde det, ja, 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 det gjorde det. Jeg fik tre dejlige børn, ja. og så startede jeg min egen lille øh, firma derhjemme som dagplejemor. Åh, oh, ja vel. Så det var jeg i 13 år, samtidig med mine børn, de voksede op. Og så gik jeg på seminariet derefter. Nå. No. Så jeg har læst på, på Haderslev Pædagogseminarium. Ja vel. Ja. Så du er så der var jeg der var jeg noget voksen. Du er pædagog eller som mange lige siger ja, pædagog. Det er jeg. ja. ja. <laughs> Grundlæggende og så har jeg så taget noget familieterapeut uddannelse ja. senere hen. Ja. Det var ja. det var da der var en god gammel uddannelse kan man ikke sige så. Ja, fordi jeg er faktisk uddannet socialpædagog. Ja. Der var det jo både en socialpædagogisk uddannelse og, og en øh, pædagogisk uddannelse. Ja, fordi jeg har jo øh, ladt mig fortælle at øh, socialpædagogisk uddannelse den var meget hård fordi I skulle ud på, på anstallet også? Vi var jo i praktik. På hvert årgang, der var vi ude i praktik. Ja. Og det var jo forskelligt. Det var jo vuggestue, det, det var døgninstitutioner, og det var inden gale. for specialområdet også. Eller det, som Bjarne, vi andre i dagligt dage kalder Hvordan, hvordan, hvordan ja. havde du med sygen der? Ja, det havde, det havde jeg da godt. Jeg Kunne du godt? rigtig meget. Ja, ja. ja. og det, det var, lige mig at komme til at arbejde øh, med de mennesker, som, som har et eller andet øh, lidt, lidt skævhed, altså, hvor man ikke ligesom øh, bare falder ind så det er det, og der, har brug for noget ekstra, det er det, der for gør, at, at have det godt. Det er det, der gør, at du er med til, at du gerne vil, at vi skal have ja, julemærkesantorien. Ja, det er det. Ja. Hvordan kom du på den idé? Jamen, øh, altså, jeg blev så glad, da jeg så, at de her, at Dorte og, og Mette, de ligesom var initiativtager for, at vi skulle have et julemærke hjemme i Kolding. Fordi jeg synes det er det er en god idé. Der er masser af unge og børn, som har brug for lige præcis at få en lille hånd, så de netop kan få øh, styrket deres forstyrket til at, at, at komme videre på en god måde. Er det er, er det virkelig som at runde på på julemærket hjem fordi vi har jo fire ja. i Danmark. Det her det skulle gerne. Det skal blive være det, femte. det. skal gerne blive det femte. Er er det, er, det, er det behov for ja. at blive lige så store ja. som jeg ja, er, ja, som altså, børn, og så skal de lære at væk til sig selv og tabe sig eller Ja, ja, altså vi, vi, har, vi har mange, altså, vi har et problem i forhold til til fedme også her i også her i Danmark. Ja. Der er mange børn der, der har er for tykke og det og de giver mange gange så bliver de jo drillet lidt eller de får et lavt selvværd, for de føler ikke de er helt øh, okay og og, så de har brug for at knække. Pylder man for meget om den dag. eller? Nej, det, det, tænker, det tænker jeg ikke. Det er det det handler om. Det tænker jeg ikke. Det er det der handler om. Jeg, jeg, jeg tror, jeg, jeg tror meget at øh, altså det ideelle billede ja. det er øh, det ser vi jo sådan meget i fjernsyn og på film og så videre, så videre, så videre. Øh, så det, det er det vil, det vil alle gerne leve op til, og det er så mange, der ikke kan det, ikke det og, og mange gange så, så spiser vi altså også forkert, øh, kommer let til at spise forkert, drikker for meget cola og chips og mm -hmm. alle de der ting, og så, så, kører, så, bliver de for, så bliver vi for tykke. Har det noget at gøre med, at vi, vi lever i en stresset hverdag, hvor de arbejder for meget, og ja, så bliver børnene overladt til sig selv? Ja, så tager man det lette, den lette udvej, ja, og, det er... og så, så går man til købmanden på vejen hjem, og man får måske ikke en, en madpakke med, og så, kan, så går man hen til købmanden, og så får man, køber man sådan noget chips og noget cola eller noget slik, eller hvad man nu gør. Altså, ja, yeah, det, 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 kan, kan vi også lidt falde i med, tror jeg. Sådan julemad hjem, på meget ryggrej kan det give de unge mennesker? Kan, kan, det give noget, så de bliver mere oprejst og siger, at nej, det vil jeg ikke have, det der, det, det her er jeg ikke godt af? Altså, hele øh, de ugers forløb, det kører jo på motionen, maden, for at opbygge deres selvværd, mm. oplevelse af, jamen de er noget. Jeg er noget. Og, de har, og, og, og det er helt sikkert, at øh, de, får, de får det med sig. At man kan godt gøre noget for at få det bedre. Så derfor så er det vigtigt, at øh, dit initiativ ude i Parkhallen, den 31. januar, det er meget vigtigt. Det, det er kommer meget mange vigtigt, at de ja, kommer ud og, og ja, støtter det. Ja. Ja, der er plads til, at kan, der, kan der kan komme være 250 gæster, ja. øh, og, vi, og der er mulighed for, at vi kan skaffe godt med penge til formålet. Hvad så tænker jeg sådan her, fordi øh, nu har du jo sendt lidt til mig her jo, og mm. blandt andet altså indsamlingsfest kl. 18 der, og, altså 400 kroner, det, det er alligevel en del, ikke? men hvad får man for de 400 kroner? Øhm, de får mig tænker jeg altså de de får når folk ankommer så så har jeg øh, tre unge jazzmusikere og der kommer masser af, af dygtige unge øh, musikere ud fra Kolding musikskole og, og de skulle være gode de skulle være dygtige og ja. de de sidder og spiller jazz når folk de kommer Det vil sige at det er tre unge mennesker fra fra musikskolen ja. du har fået fat i Ja det er det. Ja. Ja, så er det lagt, at man kan godt sige god hænder, for nu har jeg været heldig, at Jeg har hørt dem flere gange. Nå, det har du. Ja, ja. ja. Og, der, og jeg har også hørt, når musikskolens elever, de har mm -hmm. spillet koncerter, og jeg synes, de er dygtige. Det er de. Ja, de det er de. De, de, de lever ja. det hele forbundet der. Ja, det gør de bare. Og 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 de tre, de, de sidder og spiller, når folk, de kommer og og de spiller også lidt hen under under middagen. Ja. Og så er det så så har jeg været ude og hente og, og søge sponsorgaver. Ja, det er, og det nemlig. har været fantastisk. Det hører jeg om, det, hvordan det ja. ser ud med dem. Skal vi ikke ja. lige have det. Jo, tak. Først man bliver så tør i alt. Ja, det gør man lige. Ja. Ja. Jeg er simpelthen gået fra forretning til forretning ja. nede i Koldingby. Hvordan er du så blevet modtaget der? Har de været ja, det, velvillige, eller hvad? Det, det, er, det er sådan helt høj over. Jeg synes, de har været så... Altså masser af gange, så har man kunnet mærke... Fuha, nu kommer det en igen, ja. fordi det kommer mange. Ikke også? Men når vi så har, de hører, hvad det er for, øh, til hvilket formål det er, øh, så har de været utrolig velvillige. Men så vil du også gøre noget med, at du kommer som, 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 øh, man kan sige, som frivillig. Der. Ja. Det jo lanceret et eller andet... Øh, fornemmer man så, at så, så er de mere velvillige, ja. end for eksempel, øh, hvis der, en, der skulle tjene penge på det? Ja, ja. Det er helt sikkert. Altså det, det, det har jeg kun mærke, at de synes, det er, det er godt, at der er nogen, der gør noget. Og, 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 det er jo til et godt formål, og de vil gerne være med. Så det har sådan helt givet mig sådan en oplevelse af, at det her det står vi sammen om. Så det har givet dig mere selvtillid og tro på, at jeg kan? Det, ja, det har det også gjort. Det har været en god oplevelse. Og det har også været udfordrende, for det er samtidig svært, og man kan godt have den der følelse, at man går tiggergang gang. Ja, så, så det, kan, det gør det, man jo. Det gør man jo. Også også, jo. En, ja ja. Ja, lige præcis. Ja. Det gør man jo. Men så når jeg tænker i den her i den her 10, ja, det har det været i lang tid jo, altså. Som du selv var inde på der. Kommer nu en og skal ja. fandt nu ikke ind. De ja. kan snart ikke mere så Nej, nu. det kommer tre om ugen siger de. Nogle gange det kommer tre. For, ja. øh, de bliver opsøgt tre gange om ugen altså. Det er også ja. Er, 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 er erhvervslivet, er de bebyrdet med, at, at man kommer og... og nej, det, er det ingen tvivl om. Det er det slet ingen tvivl om. Det er de. De er bebyrdet med det. Det har ja. det. du kunnet mærke? Ja, det har jeg. Ja. Har du fået det nej? Har, jeg. har, du fået ja, nej? Jeg, ja. ja, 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 Jeg har fået nej. Ja. Og det synes jeg er helt i orden. Og nogen har sagt, at vi, vi giver til, til et bestemt formål. Ja. Og så er, det, så er det det. Og så, så er det jo fint. Men man kan jo ja. også sige at julemærke hjemme der, og de har jo også været inde mange gange og vi, vi skraper penge ind. Ja, ja. Nu har det jo lige haft hvor, ja. hvor der er kendte personer der ja. skal få penge til at yngre skrætten Ja. her. Ja. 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 Men det der har du der har du simpelthen sagt, jamen jeg vil lave noget andet hvordan er det blevet modtaget ved, ved øh, de to der er det? Jamen det, de, de, de synes jo det er det er det er godt og at at vi gør at vi gør noget for sagen så så det er blevet modtaget godt. Ja. Helt sikkert. Men nu er der plads til 250 gæster, og ja. de skal de skal også spise, så ja. de får tre retter. Det gør de. Ja, de får tre retter mad, og så skal det så være noget så skal det være noget amerikansk lotteri. Jeg har 100 sponsorgaver, ja. og det er fine sponsorgaver, og der skal være noget auktion over de de hvad skal man sige, de egnede gaver. Mm. Der skal holdes auktion over dem. Og de store. Ja. Og det har jeg fået Mads Christensen, fra, som startede Folkekøkkenet. Jamen. Det har jeg fået ham til at være aktionarius. Ja. Og så skal det være noget amerikansk lotteri, øh, hvor folk de øh, øh, kan købe lodder, og så kan de vinde nogle af alle de her gaver. De kan, her du, gaver. kan du nævne noget af det, som er kommet på auktion? Auktion, det er blandt andet et, et tæppe til som jeg som garant har, har sponsoreret, som koster 4300 i butikken. Et afpasset tæppe, det er ja, til Ja, ja. Og det. Har, og det tæppe har en sjov historie. Det er faktisk Kolding Designskole, der har designet tæppet. Ja, vel. Og der er kun to, ud, 200 udgaver af den. Så ja, det er sådan en det, fin ting. Det, er lidt det en, af skub, du har gjort det lige, lige præcis. Sige. Ja, det er rigtig flot. Ja. Kan du nogle stykker mere sådan? Jamen, så har jeg en, så har jeg en kjole, og så har jeg, så har jeg ja. billeder, kunst. Ligesom vi har på væggen ja. her. Ja, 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 ja. Jeg har, der, jeg har seks, seks malerier. Ja, det har jeg. Det kunne du se, at du er der fra Mons jo. Andre, jo. Ja. ja, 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 ja. ja. Og det er rigtig sjovt og dejligt. ja. ja. Og så har jeg handsker og jeg har alt muligt med alt muligt. Hovedet, jeg jeg har mange ting sjove ting KIF. en bluser fra KF ja. hvor alle håndboldspillerne har har sat sin autograf på. Det er også en sjov ting. Uh, ja, ja så er det en sportshal så kan man godt sige så, ja. <laughs> så kan det jo også være her. Ja, ja. Men, ja. Uh, og så, så når vi er færdige med alt det der og ja, vi er færdige med at spise så spiller du Guns op til dans og det er en og det er ekstra. rigtig rigtig, rigtig dejlig dansorkester. Ja. Ja. Og noget godt musik fra, fra 60'erne, 70'erne. og 70'erne. Ja. Det var da, der var pigtrøde til. Det var da, der, der var piktrøje til, ja. ja. Og det er den blødere pigtrøde. Det er jo, altså, det er jo god, øh, rigtig godt dansemusik for både vi lidt ældre, men altså mange af de yngre, de, de kender jo også Beatles-musik. Og... Beatles og ja, Elvis ja. ja. og Jeg skal ja, det Komester, gør efter de. ja, ja, ja. Og han var jo nok lige... Nej, det, er ikke så meget af ham. Nej. Ja. Men uh, Shadows og... Ja. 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 Det er så det, det, det er lagt i gode hænder. Hvordan, har, ja. du, hvordan har du fået fat i dem? Jamen, det, det er, ja, for det første så har jeg en fætter, der spiller der i orkestret. Han spiller guitar. Ja, vel. Ja, og så, så har jeg så holdt min 60-års fødselsdag. Så det er så, man kan sige, at altså det er Pistols Band for 60'erne, så det er et Old Boys Orkester. Det er mindre, det. Det er et Old Boys Orkester. Ja, ja. De har samme alder, som vi har. Ja. ja. Så, og så er jeg gået hen og blevet en kæreste med en af dem. Nå, Siden. Ja. okay. Ja, ja. Så, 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 så hvad hedder det? Det er, det er et dejligt bekendtskab. Ja. Så har ja. du også fået dem til en, til en, rimelig penge? Det har jeg nemlig. Og det er også sådan der, at altså det gav mig mulighed for ja. at, at, at skaffe nogle penge. Den her Hvor meget, forventer du at, at få ind sådan? Til, jamen det kommer jo fuldstændig, altså, hvis vi, var, hvis, vi var to, hvis vi bliver to, de 250, jamen så kan vi komme op på en 80-100.000. Så det, det er værd at have med at gøre? Ja, det synes jeg det er. Ja. Ja. Så, så det, jeg vil gerne... Det er bare med at få lidt ja. bagdelen det og så... Det er lige at, præcis, at få, få købt nogle billetter. Og så kommer komme hen og kontakt ja. dig. Ja. Men ja. Uh, nu har jeg det her. Ja. Normalt så ser man jo, at øh, jamen, det skal via billetnet og ja. hvad ellers Det har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Nej, jeg har. Jeg, jeg vil gerne have, at folk, de ringer mig op og bestiller billetterne, ja. fordi jeg skal, have lidt, jeg skal have lidt oplysninger i forhold til hvordan folk, de gerne vil sidde ved, øh, ved bo, øh, i forhold til borddækning. Så jeg vil gerne have, at de bestiller billetten hos mig. Og så skal de, få, så får jeg de kontonummeret, som de kan indbetale pengene til i banken, og derefter så kan de hente billetten ned i Sjøhus i Helikorsgade. Hvor hen ser du? I Sjøhus. I Sjøhus? Sjøhus. Ja, skobutikken. Nå, jeg ja, vel. Skobutikken. Ja, skobutikken. Lige... Jamen, de skifter navn sådan, ja, så en de det er slet det, Ja, det er også med. rigtigt. Ja. Det er det, man i gamle dage kaldte brun sko. Ja, den ja. Grønne, og så blev det den grønne skobutikken. Og blev den grønne sko nede ved Kallion. ja Ja, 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 ja. Man, man sådan, ja. Nemlig, ja. ja. Okay. Ja. Så der skal de hente billetterne. Ja, vel. Yeah. Så det er bare med at ringe på dig på 22, 88, 80, 70. Det er rigtigt, ja. Yeah. ja. Yeah. Eller skrive en mail til dig på ksnabelag.dk. Ja, yeah, det kan de også gøre. Ja. Yeah. Men det skal vi nok komme ind på i yeah, lige lidt igen. Ja. Yeah. Men så er det jo, jeg siger jo, altså... Men, den er jo mange, der siger, hvad skal vi have at spise? Hvad er det for i tre retter. Er, er det bestemt fra, I får, du får for fra I3. er det bestemt, hvad, hvad det er? Øh, ja, det er bestemt. Det er egentlig lang tid siden, vi bestemte det. En forret ja. med fisk, eller? Det, det er sådan lidt blandet, altså. Ja. Det er noget fiske øh, som, som forret. Fisk som forret, ja. Ja, det er der. Og jeg kan egentlig ikke helt huske menuen, faktisk. Men øh, det er noget fisk som forret, og så er der noget kød. Altså, det for er, så er sådan tænkt på... Så og det ser sådan. Det undesert, Er, det er til, det, som det til vi, alle. vi, kan lide. Ja, det er fra det. Altså, ungdommer. det er sådan at tænke, det er tænkt på, hvad det både er til. Øh, ja, så det dækker lidt alles behov. Ja, beh. ja det er godt, er det. Men så. Øh, når jeg så står der og med det der, du siger, at de, de tager imod med kysshånd. Ja. Ja. Hvor meget har du været i kontakt med dem? Det er, ikke så meget. det er ikke så meget. Nej. Ej, det er ikke så meget. Jeg har ringet sådan i forbindelse med øh, et eller andet, jeg var usikker på, og ja. skulle ligesom have afklaret. Og, og, jeg var med til deres informationsmøde i starten, hvor, jeg, hvor vi hørte omkring projektet, og, og, hvor vi ligesom skulle komme med vores idéer til, hvad vi kunne, hvad vi kunne bidrage med. Du aldrig der idé, havde du allerede idéen? Der havde jeg idéen der, ja. Det fik jeg så snart, jeg hørte at de ville gerne øh, have et julemærke hjem til Kolding. Ja. Så fik jeg ideen med det samme. Og så har du det. Er, er du så en kreativ øh, pædagog, kan man egentlig sige? Ja, det, det skal man jo være ah. som ja. pædagog. Altså ja, altså. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Hvad kan jeg gøre? Kan Tænker du, jeg. Hvor meget kan du egentlig gøre ud over, øh, ud over julemærke hjemmet? Ud over julemærke ja. hjemmet? Kan du, kan, du, hjælpe dig noget mere hen ad vejen bagefter også? Jamen, jeg er også gået med i, jeg er også gået med i, i uh, lappedamerne. Vi syr jo, uh, vi syr jo uh, tæpper til børnene. Er det det, man, uh, som man forstår i patchwork? Patchwork tæpper, ja. ja, Så det er, der er jeg også med, og det er jo noget, jeg vil blive ved med at være. Ja. ja. Som, så jeg er med til at bidrage Øh, et eller andet sted. Så det vil sige, ja. altså hvad der kommer af inventar, sådan i, i, i tekstiler, det, det er noget, du er med ind i? Ja, ja, ja. Det er jeg. Nu, ikke for at sige noget, nu hører du heller ikke selv til den, uh, den yngre overgang Nej. her. Nej. Og du går og hygger dig. Mm. Hvad får du tiden til at med i daglig, så? Er det arrangeret at gøre ved? Eller? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Altså, jeg har jo mine, mine tre børn omkring mig, og der har jeg seks børnebørn. Så, så dem vil jeg gerne se. Og jeg arrangerer alt det, jeg kan få tid til. Øh, med dem. Ja. Og så går jeg jo i fitness. Så skal jeg også sørge for at gøre noget for mig selv. Altså, jeg går i fitnesscenter i tre formiddag om ugen og, og hygger mig lidt der og gør noget. Kan jeg godt lide. Og... Så du har. Så holde musklerne du har lidt det i gang. Det helt ja. i gang, ja. <laughs> ja. Så. så, det, man kan også sige, du, du ser jo du ser helt godt ud, og i god form kan man godt se, at det er så som os andre, der ikke får sig bevæget nok. Jo. Det er jo det, og så har jeg en hund, og det er en god, det er godt det er at en have. god ting, ja. ja. Så den går jeg jo, ham går jeg meget med, altså morgen og aften. Ja. Så går vi en god tur. Så, man, så kommer jeg ud, og det kan jeg godt lide. Og min have har jeg. Jeg har, har jo min lille have. Øh, køkkenhave. Og så om sommeren, jamen der er der jo masser af arbejde der. Så selvom du er ude i arbejdsmarkedet, så, så, så har, du, så har du ikke tid til ret meget nej, mere. Nej, nej, nej. Har du, har du nogensinde spekuleret på, om, øh, hvordan har jeg egentlig haft tid til at arbejde? Det siger jeg tit. Hvordan fik vi tid til at arbejde? Og så er jeg ikke. Ja, det siger jeg tit. Hvordan fik vi tid til det. Det kan jeg ikke forstå. Men jeg kan også godt lide i dag at have rigtig god tid om morgenen og ja. have rigtig god tid til at, se, øh, at drikke min morgenkaffe og læse min min, min uh, morgenavis. Det nyder jeg. Så er det en red for dig. Så så, er, så kan jeg gå i gang. Ja, så er dagen en Så kan jeg gå i gang. Men jeg vil rigtig gerne have den tid. Så nu her nu vil vi gerne have at telefonerne de kimer hjemme ved dig. Ja, og det vil vi mail, gerne have. Og din mail, den er, den bliver overbebyrdet. den bliver fuldstændig overbebyrdet, ja. Har du nu ser jeg lige og, og, og tænker, har du nogensinde har du, har du på at på at så henvende til firmaer om, de skal have en personalefest? Ved du hvad? Lige præcis. Det var faktisk det jeg ville sige nu også, at det det har jeg egentlig. Jeg har været ude hos nogle firmaer ja. og har og har øh, fortalt om om øh, projektet og har ønsket at de kunne bidrage med at købe nogle billetter, og så holde en personalfest. Så, så det vil jeg rigtig gerne øh, lægge op til, at det er det, man gør. Så det bare Støtter lige, med og køber købe nogle billetter. Med. Ja, ja. De kommer lige med en halv hundrede stykker ja, vær, Ja, det vil være så fint. Ja. <laughs> ja. Ja. <laughs> men øh, man skal også på ikke komme for sent, ikke? fordi man... er mange, der har lige så meget, og øh, det er lang tid til endnu, ikke? så der er tid nok til at få billetter. Ja, altså 14 dage før, så senere så må det bare så er de ikke blive. Fordi så er, jeg, så er jeg nødt til at tage en beslutning omkring, om øh, det skal køres igennem, eller det, eller det ikke skal. Nå, eller det ikke skal. Ja, fordi det er også noget med, øh, altså, hvor jeg får maden fra, ja. og hallen og, og der er mange ting, der skal ligesom ordnes, øh, i tilfælde af, at det ikke bliver til noget. Så tænker jeg på, at du, du siger, hvis det kommer de 250 mennesker, ja. så kan du få en, en 80 til 100.000. Ja afhængig ja. af, hvad det er. Ja. Men hvor mange gæster skal der komme, for at det kan løbe rundt, og det kan svare sig, og, man, og det giver overskud til julemad hjemme? Jamen, altså, det er en, en, halvanden hundrede stykker. Det skal vi gerne. Det skal det, vi er, gerne. Det, det er ja, det synes jeg. Ja. Ja. Og det er det du, du ved at være arbejde over arbejde? Nej, det er jeg ikke. Jeg har solgt 60 billetter nu. Ja, så er det godt se, Så er det bare med ja. at, at ja, få ud. det har jeg. Ja. Og Ja, men altså det har været jul, det, det har ja. været, der er jul nu og har været jul og folk har haft travlt med at tænke på det. Jeg tror, Jule. vi skal hen på den anden side nytår nu her før, før at øh, man tænker frem og siger, ja. hvad har vi nu lyst til, hvad skal vi nu? Og det, jeg synes det er, jeg tror at folk, de kommer. Det er et godt formål og samtidig med så kan man altså få en en sjov aften ud af det. Det er helt sikkert. Det er det, du, du laver underholdning ud af ja, det? Ja, det gør jeg, ja. Øh, mm. Kan du så finde på, og hvis der kommer en eller anden sige, siger, jamen jeg vil godt være med til at lave et eller andet øh, uden beregning der, kan man vi ikke komme, så få lov til det her da. som en overraskelse? Ja, endelig, ja endelig, ja. Nu tænker jeg nok sådan som ligesom, siger Rosen, han kommer nok ikke. Nej, han har jeg snakket med, han kommer ikke, fordi <laughs> han kunne ikke. <laughs> nej, han kunne ikke. Nej, fordi nej. han er jo i sommer astros Ja, det er han nemlig, ja. Så, så men er... han kan, kan ikke den aften, ja. nej. Jeg ville gerne have haft en eller anden kendt, men det, det, det lød sig ikke gøre. Jeg kunne ikke, for jeg kunne ikke få nogen, Og selvfølgelig også det er det også nødt til at være til billige penge. Det ja, ja. så altså ryger for overskud jo. Men det kunne ikke lade sig gøre. For jeg tror også, det er det, det handler om. Folk de ved ikke, de kender ikke, til Tommy de, de ved ikke, hvad det er, sådan set, de måske Nej men jeg skal være til. Det skal man fordi øh, Jeg kunne heller ikke rigtig lige få mig frem på lysdom, så siger du. De har spillet på Mælkepoppen. Ja, det har de, ja. Og til ungdomsfester. Ja, ja. I altså ja, de, har spillet meget rundt i Kolding, også, blandt andet på Mælkepoppen. Ja. Og andre steder også. Så kan jeg for at der, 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 er, er nogen, der... Er mange i vores overgang, ja. Årgang, der ja. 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 Nu er... Den, den kan ikke lige huske sådan, med alt, al, al musik jo. Nej. nej, nej. Dem, dem, der var mest kendt dengang, det var sådan set ret mustangs, ikke? Jo, det var de nemlig. Hey. Ja. ja. ja, det er rigtigt. Det kan være, du få dem til at komme ned, at du kan Godt Nej, er Jens til at komme ned. Ja, ja. ja. det, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. <laughs> Han bor der omkring dig jo. Gør det? Ja, det er ikke meget langt derfra. Nå, no. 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 Okay. Yeah. Men spændende, spændende det bliver det. Ja, yeah. ja, yeah. det synes jeg, det gør. Og skal yeah. vi lige øh, uh, telefonen om en gang til, for nu er jeg lige blevet lidt om her. Så... Og min hjerne, den kan jo ikke huske det hele gange. Nej. <laughs> men skal man have billet, så yeah. er det ved dig, Karen Kroh. Yeah på 22, 88, 80, 70. Det er rigtigt. Og hvis man ikke ringe til dig, man lige vil give dig en mail, så er det ks Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Og så kontakter du tilbage igen, og så får de lidt mere at vide. Så får de mere at vide, ja. Læse. ja. Hvordan det foregår, ja. Jeg vil håbe og ønske, at du får held med dit foretagende. Og så skal vi lige sige, at det er selvfølgelig den 31. Det er den 31. januar, i Parkhallen. 2015. Ja, det er rigtigt. Ja. Og ja. det er det, vi skriver ja. nu her. Jo, ikke? Så vær med til at støtte et godt formål og få en sjov aften. Ja. Der er ja. det gode humør med. Og... Ja. ja, og lidt, og lidt i baglommen til de det... fine sponsorgaver. Ja. ja. Og en god sulten med mm. mave, så man ja. få lidt at spise. Ja, ja. Og så ud og røre benene bagefter. Det kan man slet ikke lade være med med det musik der. Ej, ikke når det er pigt, tror Nej. Ved det fælde, held og ja. lykke med det, og tak for de besøg. Ja, selv tak for det. Og med disse ord, ja, så siger vi tak for i aften, og et rigtig godt og glædeligt nytår.